Hvad så venner, og velkommen til endnu en video. I dag venner, så skal vi simpelthen åbne rewards, og det skal vi jo ikke engang, det er Team of the Season. Nu er rewardsene begyndt at blive lidt mere interessante, så nu er der også en idé til, en grund til at optage, fordi de sidste par gange, hvor jeg har fået for lige, der er nogen, hvor jeg ikke har fået Elite 1, og så er der nogle gange, hvor jeg har fået, så når jeg har fået Elite 1, så har jeg fået shit rewards, så jeg ikke vil lagt det op, bum bum bum. I hvert fald, nu har vi Elite 1 rewards og Team of Season. Det er jo sådan, at den her weekend, der spillede jeg rimelig god FIFA, synes jeg selv. Også til jer, der så min stream, hvis I ikke havde gjort det. Husk selvfølgelig at følge min stream på Twitch. I kan også gå ind og se streamen fra i søndags, hvor jeg spillede rimelig decent. Mødte også et par pros, fandt jeg så ud af efter, fordi de har skadet til mig åbenbart. Lidt mærkeligt. Plejer det ikke at gøre, kan man sige. Men det har jeg fundet ud af, at jeg spillede mod nogle rimelig gode spillere i hvert fald. Jeg synes så, matchmaking var rimelig svær. Men jeg vandt, og så tænker jeg nok, Quack, hvad var så fik du så? Det er jo sådan, venner, at jeg har aldrig nogensinde fået 30-0 i weekendliga. Det har jeg ikke, jeg har aldrig nogensinde fået 30-0 i weekendliga. Jeg synes også, det er pinligt at kalde sig professionel FIFA-spiller uden at få 30-0 i FIFA. Det er der rigtig mange pros, så mange, som der ikke engang er pros, der har gjort, og jeg kan åbenbart ikke. Men, jeg synes altså også, det er en lille bitte smule svært, fordi selv når du vinder 30 kampe ud af 30, så får du ikke 30-0. Så sidder jeg nok og tænker, Quack, hvad snakker du om? Det var sådan i den her weekend, vi kan lige gå ind og tage det. Vi fik Elite, vi fik nemlig 29-1 ifølge EA. Men spørger jeg mig, venner, så mener jeg altså, det var en 30-0, vi ramte her. Jeg ved godt, den er ikke helt 100%, men mentalt for mig selv, så føler jeg i hvert fald, at jeg har ramt 30-0. Og jeg kan godt forstå, at I tænker, Quack, hvad snakker du om? Vi går lige væk fra det her, fordi kan vi overhovedet gå ind og se det mere egentlig? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt se leaderboards, og så mig selv her. Fordi vi fik som sagt 29-1, og så sidder jeg nok og tænker, Quack, jamen du tabte vel en kamp, og det er sådan det er, siden du har fået det. Men den eneste kamp, vi får det nederlag for, venner, det er altså den her kamp. Det er den her kamp. 2-1, står der 3-1, 4-1, 5-1, 6-1, og vi får DC. Det er simpelthen, at nettet går, vores internetudbyder går. Går ikke nogen sted hen, men det bliver afbrudt. Alt mit net i huset går, da jeg sidder i en kamp og fører 6-1 på 20-0. Min modstander, han der lagt controlleren, hvis I kan se det, venner. Prøv at se. Prøv at holde øje med dem, han styrer. Der, han har endda lagt controlleren. Den lunder bare. Han har bare lagt den sådan, til den løber den vej. Jeg fører 6-1 på 20-0. Det er en rimelig sikker sejr. Vi får et nederlag. Jeg er 20-1. Vinder så resten og går 29-1. Og den her kamp er vi jo enige om, den havde jeg nok vundet. Og så sidder jeg nok og tænker, Quack, du måtte jo sikkert bare lidt af modstander så, fordi du tabte en kamp. Jeg synes, I skal begynde at tjekke min matchmaking så på Twitch. Det var rimelig svær matchmaking, jeg havde. For mig, så var det en 30-0. Jeg ved godt, den ikke er officiel nu. Jeg vil selvfølgelig gerne også kæmpe alt for, at der står 30-0, ligesom der gør her for eksempel. Det vil jeg gerne gøre alt for, fordi den er der ikke helt endnu. Men for mit eget vedkommende, så ved jeg i hvert fald, at 30-0, den må komme på et tidspunkt. Det var tæt på i hvert fald, kan man sige. Jeg kunne ikke gøre mere i hvert fald. Jeg vinder 30 kampe ud af 30, føler jeg. I hvert fald, venner, så er vi nødt til at komme videre. Der er ikke så meget at gøre. Det er ikke for at whine eller noget. Det var mest bare for at fortælle jer, til jer, der ikke fulgte med, hvor uheldig det lige var den her weekend, at det skete. Det vigtigste for mig, det er ikke om det er 29 eller 30-0. Det vigtigste for mig, det er bare, at jeg spiller godt for tiden. Og det gjorde jeg. Jeg spillede rigtig godt den her weekend liga. Jeg havde overvejet at lagt highlights op for kampene, men jeg lod være sådan set-agtigt. Hvis det er, så kan I gå ind og tjekke streamen, fordi som sagt, jeg spillede faktisk virkelig godt. Jeg har også spillet noget Rivals her, lige før jeg startede det her video, og der spillede jeg også vanvittigt godt faktisk. Så jeg lige for tiden er jeg fortrøstningsfuld, og det skal jeg selvfølgelig bare arbejde videre på og køre på det momentum så længe som muligt. Fordi at FIFA handler også bare rigtig meget om selvtillid, og jeg har selvtillid lige nu. Så vi glæder os også til weekendliga i morgen, forhåbentlig. Så spiller vi også godt der. Nu må vi i hvert fald se. Serverne håber vi også på at klare sig godt, men ikke så meget om det. Det vigtigste er bare, at jeg er glad, venner. Jeg håber, I er glade. Og det håber vi også, at I og jer lige nu, når de skal give os rewards. Vi tager den første her. Kom så. Et eller andet. Jeg skal bare gerne have en mega god supersop. Det er det eneste, jeg beder om. Okay. Vi får 93 Godin og 93 Busquets. Pepe Leno. Og så ham her. Benrahma. Som jeg har set rigtig mange er begyndt at bruge. Eller købe. Så vil du være ham, tænker jeg, at vi køber. Ja, vi køber. Jeg tænker, at vælge ham. På grund af, at jeg har brug for en supersop. Jeg har Daniel James, som simpelthen er så ringe. Jeg magter ikke lige at skifte ham ind, når det er. Så jeg føler, at vi skal have en Benrahma, som det så er her. Han prøver vi simpelthen at tage som supersop. Han kan måske noget, så gave. Det er gave. Vi tager den her over. Hvem kan det ellers være? Det er Casemiro. Thiago. Okay, venner. Den er sådan lidt trick. Wow. Decent. 93. Ikke Joe Gomez, men decent. Jeg tænker bare, Thiago er det bedste kort, og det er 93, så lad os tage Thiago. Ikke så meget dit der.
Så det sidste. Joe Gomez-drømmen. Ej, Zaha eller Philippe Andersen, vil jeg faktisk helst have. De er nok lidt bedre end Beram, og jeg tror ikke, der er ikke nogen, der kan gå ind på holdet. Joe Gomez ved ikke engang, hvad jeg skulle kunne få ind på mit hold, hvis det var. Igen, fordi jeg har et vanvittigt godt centerforsvar i forvejen, men lad os nu se. Courtois, okay. Vi får Courtois. 93 også, det tager vi også gerne. Det tager jeg også gerne. Det kan være, han er bedre end Van der Sar. Så kan han også passe ind på holdet. I hvert fald, så tager vi Courtois. Velkommen til. Det er fine player picks. Jeg brokker mig overhovedet ikke. Det eneste, jeg vil have, det er en super sub, og det har vi fået her, føler jeg. 93 rated, ud over det. Også fint. Vi kunne have fået 3x93, men lad os bare vente med det til vores pakke. Jeg ved godt, der er ikke så mange packs lige nu, men jeg tænker selvfølgelig, at det er fint nok, det er okay. I hvert fald, vi starter med megapakken, som jeg var der, hvor jeg fik selveste Team of the Year from Dark. Det var en megapakke. Lad os give det et skud. Vi skyder, og vi får, hvad får vi, venner? Det kunne være fedt med noget godt. Men jeg er også realistisk, og det er faktisk et board. Det er en Team of the Season. Okay. Engelsk? Nej, ikke være nederen. Ikke være CB. Jeg troede lige, at vi skulle til at gå amok. Venner. Men vi får en Team of the Season. Det tager vi. Velkommen ind. Surprise, siger vi. Okay, i megapakken. Jeg troede lige, vi skulle til at gå fuldstændig amok med endnu en Liverpool centerback i blå. Men okay, vi tager det. Det er meget fint. Det er meget fint start, må man sige. En megapakke. Og okay, to walkouts i samme pakke. Er det i dag, venner? Er det i dag, at I og jeg er glade ved os? Det kan være, de belønner os lidt for at få en 30-0, uden at få en 30-0. Nu må vi se. I hvert fald, hvad går han? Jeg går ikke fra det meget. Gør han det? 20k. I hvert fald, David Silva går der for lidt. 30k omkring. Det er decent. Hvis vi skulle åbne pakken, så har vi tjent pakken hjem. Så det gemmer vi. Lun start. Det må jeg sige. Nu skal vi køre videre. Det er det, jeg snakker om. FIFA. Momentum. Det kører vi videre på. Kom så, yeah. Please. Jeppa. Ikke en walkout dog, men vi får en board. Vi tager en Kradetski. Er det Kradetski? Er det så langt op? Det er en 83 rated. Måske var det sidste år, jeg kan give. Ja. Det er jo en pakke i hvert fald. Så er vi tilbage til hverdagen igen, kan man sige. Det er fint nok. Det var en 50k pakke. Fint god mega pakke. Vi hygger os der. Vi tager 100k pakken. Hvis det er, vi skal have en prime moment. Sådan er det altid. Så skal det være en af dem her jo, så. En icon kunne være sindssygt. Jeg har ikke pakket en icon i FIFA 20. Jeg har pakket en sidste år til slutningen af FIFA, da det var helt ligegyldigt. Men! Ja, okay. Få en board. Varane? Det er ikke Varane. Hvad mindre han skifter nationalitet? Drexler. Julian Drexler, som jeg kan huske tilbage i FIFA 13 og 14, var sådan vanvittigt mega god. Det kan jeg huske. Det er han ikke lige nu, desværre. Så det er altså ikke en, der sælger for byerdommen. Men, ja. En masse Henderson og Rodrigo, 83 rated. Ja, okay. Ikke prangende. Rooney. Ja, det kan godt blive bedre. Det må jeg sige. En Team of the Season kunne være sjov nu. Det kunne være lidt sjovt. Så får jeg smil på igen. Nu er jeg sur. Ej, jeg er glad. Fordi EA giver kun til glade personer. Det kan man mærke. Ja, EA. En Team of the Season, som ikke engang er walkout. Hvad er det? Hvad er det for noget? Ja, den klub vil jeg gerne vide på. Der er ingen af jer derude, der har hørt om. Men Kirk. Vel på fodbold en gang ind, den hedder, vi kalder Kirk. Jeg tror ikke, det er ham. Det tror jeg ikke. okay, ja, 83 rated. Ja, den er ikke helt dyr. Og Lucas Moura, heller ikke helt dyr. Vi tager det, en Team of the Season. Vi tager toeren. Kom så. Kom nu, EA. Woo! Ja, kom så. Ja. Hvad er det? Spansk? CDM? Er det Busquets? Det er Busquets! Vi får Busquets, som er vel den højst rated. 93 er vel den højst rated. Busquets går vel kun ud for 60k eller sådan noget. 60k, det er ikke møg. Du er ikke en mega maskine, men Busquets, er vi ikke enige om, han er da også bare den mest selvskrevet Team of the Season community, mand, der nogensinde har været. Er der et år, hvor han ikke har været der, på det første Team of the Season? Det er der sikkert, men det føler man bare altid, han er der, Busquets. Og velkommen til klubben, Busquets. Du bliver nok solgt igen, det er jeg ked at sige, men vi tager det. Altså, helt dumt er det da ikke. Hvad er der ellers? Der er Thiago, okay, og Gulashmanden. Thiago og Gulas 2,93 rated. Er det 100k? Er det 100k? Okay, hvad så? 100k cirka måske. 60, 80 måske. Okay, hvad så? Og så Gulasmanden kan jeg ikke forestille mig. Ja, det er 60. Det er 55 stykker cirka. Ja, okay. Fin start. Men vi skal også lige have en god afslutning her. Den skal vi simpelthen kalde til. Det kan jeg mærke. Ja. Velkommen til, far. Tak. Jeg har lige fået nogle fine okay pakker. Jeg har fået nogle okay. Okay, hvad var det? Jeg har fået nogle okay pakker. Sæt mig lige her. Men vi har den sidste chance. Jeg vil godt lige have. Jeg tør ikke selv at trykke den. Det vi skal håbe for, det er engelsk. Og så Liverpool centerback. Det er det bedste, tror jeg. Okay. Ellers er der masser af godt. Kom så. Tror du på det? Ja. Ja,
Det er det ikke. Belgien. Det er Courtois. Åh. Oh. Åh, oh, hvad så? Åh, oh, nå, kom ikke Courtois, her. Courtois, han er 93, så det betyder jo stadig, at ham der for eksempel Joe Gomez fra Liverpool, han kan være bagved. Eller nogen af de andre, fordi at der er ikke nogen, der er højere end 94, så der er ikke nogen, vi ikke har fået endnu i hvert fald. Courtois, oh, rimelig fint. Det er da okay, ikke det? Jo, men målmænd, de går ikke for så meget, men... Courtois er fint, fint. Så bare skal vi se, tryk på den næste, så ser vi, hvad det ellers ligger i pakken, far. Nej, jeg troede lige... Okay, vi får Piqué og Casemiro. Simpelthen. Jeg ved ikke, hvad de går for. 100k her, cirka. Og Piqué, han kan ikke gå for et mål i dag. 200k, hvad? Går Piqué for 200k? Så er der bare med at få ham skudt af. Hvad så? Hvad? Hvad så? Er det ikke okay? Jo, det er da meget fint. Og hvad med Courtois? 100k cirka, sikkert. Ja, lidt under 100k. Det er fint. Det er fint. Altså, okay, på den anden side så er det stort set også, hvad alle Timo Sisene koster. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det er godt. Hvad synes I derude? Skriv ned i kommentaren. Var det godkendt, eller var det, kunne det have været bedre? Jeg ved godt, det kunne have været bedre, men... Tænker I, det var okay? Det må jeg gerne skrive ned i kommentaren. Ellers, ja, det var da okay. Det var fint nok, ja. Det var fint nok, tror jeg. Jeg er i hvert fald ikke sur. Det er, så længe er det. Det er det vigtigste, kan man sige. Det kunne godt have været bedre, selvfølgelig. Ja, det er lidt utroligt, som en gammel mand kunne ikke klare det. Og ramme. Ja. I hvert fald, så gemmer vi den. Ellers så tror jeg ikke, der er så meget mere. I hvert fald, så tror jeg ikke, der er meget mere for den her gang, venner. Det blev ikke til 30-0 rewards. Det kan være, det bliver det næste gang. I hvert fald, så var det Elite 8 rewards. Og det var fine rewards. Det var okay. Lad os håbe på, at vi kan gøre det mindst lige så godt til Premier League. Fordi, i hvert fald for Elite 8, det kunne være lækkert. Fordi, ja, som I kan se, men, altså, vi tjener allerede gode skies bare på det her. Det var bare community. Så hvis det går helt amok til Premier League, så tror jeg måske, at det kan blive rigtig, rigtig godt. I hvert fald, husk vel at smide videoen en like, hvis I synes, videoen den var god, og jeg gerne vil have flere af de her videoer i fremtiden. Husk vel at subscribe til min kanal, hvis I ikke har gjort det. Så må jeg også gerne, nu hvor jeg er nede i kommentarfeltet, så må jeg også gerne lige skrive, hvem fik I selv i jeres rewards. Fik I noget godt, fik I noget dårligt? I hvert fald, så lad mig høre det nede i kommentarfeltet. Ellers så tror jeg, at jeg har meget med til den gang. Så ses vi ellers ved. Åh, kan.